Hej allesammen, og velkommen til den her livestream her. Og den her livestream her, der spiller noget, der står til land med Valle. Så kører jeg noget lige. Vi spiller sammen med Tobi. Skal vi ikke bare tage noget squat? Tjek lige min livestream, det er sygt fed. Sygt fed, siger det. Rasmus? Nå, han er her. Ja. Jeg venter. Rasmus? Fuck. Hallo Rasmus. Rasmus. Jeg kan ikke lave om til normal squat. Min er stoppet. William Stockholm, jeg ved det godt. Hvad fanden er det? Blame Fighter. Du er også Sky Blame Fighter, så jeg kunne sige den fandme ud. Prøv at vente, jeg joiner lige, Valle. Jeg kan ikke lige give mig en klip. Virker den? Det er helt lortet fucket op lige nu. Min skærm var helt flash. Ja. Rasmus. Hvad? Skal vi ikke bare tage et squat game indtil der så? Jo, men det er bare lige sådan, at min skærm den er frosset. Altså, det er det hele, der ikke virker. Ja, okay. Nej. Har du fået det noget med Nielsen, eller hvad? Nej. Ja, bare så se, når den ligger over på det hele. Og skærmen den ligger, som den gør. Og den gider ikke rykke sig. Hvad
vi ved godt, det er lækker. Min skærm, den er helt frosset. Prøv at det er så galt, vi ikke kan lukke Fortnite. Prøv at den her ligger ud over. Tjek bare godt. Du genstår den. Jeg lader sige den, der er så ikke. Vi er tilbage om 2-3 minutter, tror jeg. Vent lige. Vi lukker lige hele lorten.